Klar. 1, 2, 3, nu. Venstre, højre, venstre, højre. Rigtig hjertelig velkommen til alle sammen, og undskyld rigtig mange gange, at vi skulle have så lang tid. Det gik allerede galt for os i formiddags, fordi folk sad fast i sneen, og børnene sad på bagsædet og tudede, og vi til danseturnering og alt muligt. Så jeg håber, at jeg kan råde både på det på en anden måde. Vi har nok ikke så mange mor og far med i dag. Hvad? Nej? Vi starter med en engelskvalgs præsentation. Det gælder ikke endnu. Det er 1 minut engelskvalgs. Værsgo. Og jeg skal nok starte jer. Klar. 1, 2, nu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kan I se, det går ikke engang rundt, og de klapper jo lige. For at der er lidt mere plads til at vi har ude, alle sammen deler vi jer op i 2 puljer, og I bliver senere delt op i en mesterrække og en A-række, men vi har fornøjelsen af at se en lidt senere i en latinamerikansk dans, som er vores cha-cha-cha. Så på gulvet kunne jeg godt tænke mig, at vi beholder parret med ryg nummer 226, 219, 220, 224, 223, 216 og 218. De resterende 7 par må gerne trække ud af gulvet, så det er jeres tur lige om lidt. Der er ikke sådan film, der kan være derude. Yes, sir. Så er det close-up. Jeg vil sige, bare zoom helt ind på. Og vi tager lige par nummer 221 med på gulvet. Nå, Rasmus, du slapper ikke. Det er stadigvæk præsentationsdans. Det gælder ikke. Man skal lige have lov til at vende sig til det, ikke? Og nu gælder det 1,5 minut. Værsgo. Ja, han er med hård vej. Det er det, vi har øvet. Jeg skal nok starte jer. Klar. 1, 2, nu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2,